F5. Har Ellie moderator. Ja, rimelig fedt, ja. Bare... Skal jeg uploade det på YouTube og lægge et link ind på forum? Klart, det er det jo. Ej, men det er virkelig, virkelig kedeligt, det her. Men det er extreme, så vi får nok godt på det. Kan du ikke regne med. Vi får da, no matter what, en eller anden gift. Oh my god, timerne, de går seriøst hurtigt nu. For hvor lang tid var det lige siden, at jeg sagde, at det var 195 timer, jeg var blevet chatbandet i? Nu er det 194. Det er sygt hurtigt, mand. Nej, jeg har ikke haft en score indgame på mindre end 2,0 KD. Jeg havde en på et tidspunkt, der var 7-0. Ja, du har så også haft en på 56,3. Det var ikke i dag. Nå, i dag. Nej, ikke i dag. Nej. Det højeste score i dag, den har været 51. Bart. Bedste score, den var 76-7. Faktisk en 10. Oh my god, hvor er han noob. Sammen der. Ja. Ej, mand. Nå, men jeg har reportet ham og alt det der fraps og det der så. Er I ved at være færdige, eller hvad? Ja. Ja.